Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står lige nu på havnen i Frederikshavn, fordi at vi skal med færgen til Sverige. Fordi mig og de to andre boys herover står lidt bag kameraet og hygger. Hej. Det er JK, det er Krans. Bag kameraet, der har vi Balder. Vi skal på en fucking mandetur til Sverige, hvor det er, vi skal se noget Counter-Strike Major. Vi kommer til at streame derovre fra, hvor vi skal lave noget content. Der har vi så lavet, når I ser den video her. Men det bliver mega godt. Vi skal over se noget CS Major. Der har ikke været CS Major i hvad? 500 år. Det var før corona, der sidst var Major. Så det skal vi over se. Desværre har vi ikke så mange danske hold med. Vi har jo ikke Astralis med, vi har ikke Flames med, men vi har Heroic med. Men i hvert fald, det bliver godt. Vi skal faktisk skynde os lidt med færgen, fordi klokken er faktisk ved at være mange. Så vi skal afsted. Lad os hoppe ombord på færgen. Vi er nu kommet på færgen. Vi sidder med en albansk pizzasnegl. Det smager meget godt. Jeg sidder med en humlegranat. Nej, vi hele vejen. God humle der. Den smager bare en til. Sol, palmer og kællinger. Ja, vi er virkelig kommet sydpå, hvis I lige ser lokationen. Ja, så det er et godt sted. Vi er fandme kommet. Vi er kommet sydpå. Så skal vi sgu til Jørfæren, du. Snakker bornholmsk. Heroic, de er foran lige nu 15-9, og formentlig har de lige lukket kampen og har vundet første map, mand. Kom nu lidt, mand! Ja, tak! Mig og Krans står ude for en hotelværelse. Krans og Jack style. Det er mest spørgsmål, at hotellet er, fordi at... Alene på et hotelværelse. Det er top hyggeren, det her. Der er lille komfort derovre og sådan noget. Du kan mærke, der er dobbeltseng, og så er der sovesofa. Men det er fandme godt nok. Så skal vi sidde her fra at streame, er planen nok. I sin casting couch her, der bare ikke er leder. Udmærket sofa. Vi er kommet ind i en arena nu. Det lykkedes os at få kameraet med ind, så nu er vi ligesom, der kommer kommunikationer senere hen. Og mig og Krans vil lige fået et billede med legenden, mand. Maskine Nico, der var flækket i går, mand. Arenaen er lige herinde, mand. Jo. Sindssygt sted, det her. Vi er lige blevet færdige med de sidste kvartfinaler, og i morgen er der semi. Det bliver mega godt, og vi glæder os. Men nu skal vi hen på noget, der hedder Inferno Online, og måske noget, der hedder Kappabar. Og Kappabar er sådan et sted, hvor alle mulige svenske sådan noget influencers, som sagde sådan noget streamer og CS-spillere sådan noget fra Stockholm, de mødes og hygger og drikker bajer og sådan noget der. Mega sygt koncept. Så der skal vi hen, og så skal vi måske også over på det der Inferno der, som er en af de største netcaféer i hele Skandinavien. Det er dag 3, og Kransen lukker stadig lort ud, men vi var i byen i går. Og grunden til, at vi ikke optog noget, det er fordi Balder, han ikke fatter, han er på arbejde. Hvad Balder? Der skete ingen skid i går. Vi var på netcafé og drikke bajer, og så var vi på et værtshus Flying Horse og drikke bajer bagefter. Og så får vi at vide, at Get Right, han kom lige efter, vi har skrevet. I hvert fald, så skal vi til at streame igen, hvor vi skal snakke om kampene. Skal vi lige have en, en humlegranat en gang inden for sidelinjen, ikke? Jack, han skal have en humlegranat. Men Mikkel er god, ikke? Vi har sådan en clip-on mikrofon, der kom sgu lige inden for siden af. Kom der lige en iskold. Kan vi få 5.000 likes på den video her, så laver vi også en video, hvor vi smager svensk slik. Hvad så sammen, vi er kommet ind nu til eventet her på semifinalen. Vi fik desværre taget vores store kamera, så det kan vi ikke tage med. Og det gad jeg, at vi også gad op til noget box på og noget herinde. Men vi er jo ligesom ikke kan tage det med i morgen. Worst case, så skal vi bare betale for Gatterove for det. Så, men i hvert fald, vi skal ind og finde vores plads nu. Vi håber lidt, at de der danskere fra i går, de har gemt pladserne, så vi ligesom kan få det. Fordi der er ikke mere end en halv time til en time. Kamp starter. Let's get into it, man. Det bliver godt, man. Heroic Gate til første kamp. Glæder mig. Welcome. Forward, but Nico, he makes it look easy. He is on the hunt. The Bloodlust is back. They want this round. They want the overtime refreshes on his own inside of the site, and they'll find him cleanly. No issues. Nico's put on a star level performance so far, all series long. And well, there you go. It's like you summon him when you say his name. Another headshot for him. Hunter. It's madness right now. They might be in a lot of trouble. G2 have the bomb site on lockdown. Shush with a big double, but Hunter
He's back for more. And now he just has to stay alive. Still, Cadian left and they get eradicated by Hunter. It's 19-15. G2 make the grand finals of the major. Første kamp er færdig, og mig og kameramand Valter, vi er blevet opdaget, så hvis man går ud her, så er vi rimelig freaking højt op. Herude også, så man kan sidde på, så det er en kæmpe arena, man kan ikke se, hvad der foregår heroppe. Jo. Men lad os hoppe ovenpå i gang, og så har jeg fået videre en skybox, som står åbent. Så vi lige må tjekke ud. Prøv at hive vandtaget. Ja. Er der nogen? Hvad? Prøv at banke på hende og se, om der kommer nogen ud. Hvis det ikke gør, så prøver vi åbne. Prøv at banke på den der. Åh, oh, bills, man. Der er bare et langt bord her. Ej, det er varmt, der går heroppe. Føj. Der er sofa hernede. Han bruger en skybox her til, fordi der spiller fod eller islej. Eller koncerter eller noget. Hvorfor skulle fanden skulle man se koncerten lige deroppe? Det skulle næsten nederen. Det var ikke sjovt. Men de er sikkert med at renovere heroppe, så jeg tror ikke, de er åbne. Sådan en normalt privat skybox. Ej, hvor er det højt op. Det er fandme ulækkert, det her. Man kan åbne vinduerne. For det ulækkert ben. Alright, vi er gået lidt tidligere på kampen, fordi at, den står 14-7 til Na'Vi, og de er ret sikre på, at de røg videre. Så vi hopper ind på den her sportsbar nu, vi skal være på, fordi at, der er sådan noget uofficielt afterparty, networking shit. Så jeg skal derhen og få noget øl, fordi jeg er tørstig og også lidt sulten. Vi har fundet et sted, vi skal være, og det er sådan en grineren sportsbar. Selvfølgelig, de viser kampen op på storeskærmene, så vejen lum. Så er det bliver vildt om lidt i hvert fald. Vi er stadig med det Old Irish her, som er sådan en slags Old Irish bare i Sverige, ikke? Sådan en kæde. Men de har bowlingbaner herinde, og de har, det er også bowling derovre. Og de har alle mulige sådan noget slide game, og herinde er der vist minigolf. Og hvis vi husker på, det er stadig sådan et sted i byen, det er et druksted det her. Så er der bare bar her. Og så er der bare bar, og der er pool, og der er, det er sådan et vildt sted her, det mener jeg. Det er bare totalt mange kvadratmeter. Så gik vi også ned i enden, der var også bare en, der var bare en åben dør, det var sådan til en anden klub. Så det ligger der sådan halvt ind i et storcenter, virker det som om. Chill ind i byen, det ligger fandme sindssygt. Hej, velkommen til endnu en dag. Kramsen er i køkkenet. Hvad du vil lave for os? Jeg har lavet, du ved, den der pasta. Chilsauce. Chilsauce. Det er en crunch special with this, this dilløg. Bolognese sauce. Ja. Very good. Very good. Men vi tænker, at vi skal ned og købe noget. Jeg skal i hvert fald have noget snold til den turnering der, for jeg føler godt, at jeg kan blive spist inden klokken, inden de startede. Så skal vi købe noget svensk slik, fordi at, vi skal lave en svensk slik video, fordi jeg gerne vil have noget, skulle lige få at spise slik. Finale, man. Vi skal afsted, og det er nu. Kom nu lidt, mand. Vi kom ind på arenaen nu, men vi måtte desværre få nogle nye pladser i dag. Vores billetter var bare kun herop til, så vi sidder sådan rimelig langt væk. Det er lige faktisk gode kamera for at kunne se skruerne, fordi jeg har briller på. Sådan der. Nu kan jeg bare se, hvad der sker. Men der er fandme mange allerede i forhold til, at der kun er den der showkamp imellem Flames og Team Get Right. Nu kommer chefen. Ud ind i 7, og så er det bare at have en dejlig. Altså, vi er nødt til at have en Na'Vi-fadøl engang.
Er det 23 kroner for en shimbledisk? Nej, det kan ikke passe. Nu skal I være... Det må kun være 3,5% i Sverige. Ej, hvor de fatter ingenting. Vi er på karaoke bare lige pludselig. Tre, og stedet det er lukket. Så vi skal, jeg tror vi skal op til klokken 9 i morgen i hvert fald. Det er ikke søndag i dag. Skal vi op klokken 9? Det er mandag, teknisk set mandag nu. Fuck mig. Og vi skal op klokken 9 eller sådan noget der. Okay. Vi skal op 6 timer. Vi skal også bare sidde i to og summe. Så det er fint, så det er fint. Men vi skal vist på Mac nu eller sådan noget. God idé. Meget god idé. Hold kæft, det var sjovt den. Jeg ved ikke, hvorfor jeg får min sidste sang. Jeg var bare til Q. Nu ved jeg, hvordan det er at være pige til en skolefest. Vi var alle sammen med til sidste sang, det kan jeg love for. Skaramuz, skaramuz, let me do the fandango. Fandango, lightning, very, very frightening. Galileo, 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 Galileo. Yo, hele holdet her. Vi stod for en mag i sådan en halvanden time og bare snakket. God stemning her med jer, de nordmænd. Vores taxi kørt. Kørt vores taxi. Baller, vores taxi kørt. Oh, did you join? Hello? That's a block from you. Hello? Hello? What? That's not what I want. Who I am? Who I am? I am the end. Do a dance. Do Fortnite. Do something epic. Yo, she's posting cringe. So yeah, that's... I'm the best AVP. In. En ved en. En ved en. Ja, vi kan godt tage en ved en. Det skal vi, der bor nok. Ja, for helvede. Vi tager en ved en. Lad os tage en ved en ved åben. Easy peasy. Hej alle sammen. Nej, han har trykket på alle etager. Nej. Det var ikke svigt.
Baller, han er stiv. Han trykker baller, har han, ikke? Jeg trykker på etage. Vi er på første, nu står vi ved anden. Prøv at åbne før, han trykker ikke. Jeg laver en amerikansk takling på. Først og klar. Fuck, der var en lamp! Hvordan har vi det her til morgen? Vi har det sgu rigtig godt. Vi er på toppen! Grænserne er ude og tømme ryggen, og vi skal være ude og sådan om snart, fordi vi har det godt. Ej, hvor er det slik maraton her på fucking bordet. Vi skal måtte vente sådan 2,5 timer på færgen, den flyver. Det er først kl. 16. Så vi må finde på noget at lave, Jens. Det er en rigtig lastig tur. Så er der færgetid tilbage til Danmark. Hvad så sammen? Vi er endelig kommet til Danmark. Jeg sidder i bilen, og jeg er fucking træt. Vi har ikke fået mere end 3 timer søvn af, fordi vi var i byen i går, og så var der nogen af os, der lige fik en time eller to på toget. Og færgen. Nu skal vi hjem af i Frederikshavn. Vi skal til Aalborg. Jeg skal bare hjem i seng. Det bliver godt. Men tusind tak, fordi I ser med den video her, og tusind tak, fordi I gider at følge med. Vi ses så langt her selvfølgelig. Hvis I gerne vil se noget mere content med CSGO eller sådan noget der, eller I gerne vil se os til Major, eller bare være ude at rejse og så videre, smid et like på den video, og smid en kommentar med, hvad du synes var fedt ved videoen. Og så sub, og så tryk på klokken også, hvis I kan se, hvornår der kommer videoer næste gang. Og så skal I se frem til en masse lejlighedsvideoer, fordi nu skal vi tage hjem af, og så de næste par dage står den på fuld lejlighedscontent, så det kan jeg godt glæde jer til. Ses.